Så vi er her nu, og vi skal spille noget Blade Ball i dag. Det her er første YouTube-video. Vi arbejder stadig på vores... I kan også Simon på vores... Ja. I kan måske ikke lige høre ham på min recording, men han recorder Ja. også hans. Ja. Og så ender jeg det bagefter. Men kom, vi skal herover og stå. Vi Men arbejder på det. vi har ikke lige fået lavet introen endnu, fordi at... Ja, vi arbejder på det. Vi er i gang med at finde ud af, hvordan vi skal gøre det, Bare og ikke hvordan vi vil sige tage det fra ham. Vestergaard altid siger. Det går nok. Ja, vi kommer ikke til at tage det fra ham, men vi kommer til at lave vores egen på et tidspunkt. Det bliver bare ikke lige nu, fordi Vi er 13 år. vi er børn. Vi er ikke lige til sådan noget. Men hvis der tænker på sådan noget derude, så bare for at vide det, så kommer vi til at lave rimelig meget Deathball og et par andre spil, men rigtig meget Deathball. Og hvis I også vil vide det her, så kommer vi til at skulle lave børnevenlig content. Og for de forældre, der er derude, som ser deres børn, der ser sådan noget med folk, der virkelig hele tiden snakker, så lyder det sådan lige nu. Men jeg kommer til at holde pause efter det her. Det er bare lige fordi, jeg lige skal have snakket om selve kanalen og alt det der, fordi det er vores første gang, vi recorder. Men skal vi ikke bare komme i gang med selve videoen? Video. Er det ikke en smart idé? Men nu er vi her i Baseplate. Så... Jo, lad os da bare komme i gang. Yep, vi er her i Deathball og er i gang med et spil, som I kan se. Jeg har de her Christmas tree. Jeg har fået den rimelig godt Simon? enchanted til double sword, så det er jo egentlig ret fedt. Yep. Du har nok undret dig over, hvorfor jeg ikke er en rød hund. Det skal jo gerne passe til vores kanal, som hedder The New Dog and Mr. Darkman. Og hvis I skulle være i tvivl, så er det der Mr. Darkman. Og kaldenavnet, hvis I skulle være i tvivl over det, så er det Dark Dog. Ja. Og hvis I skulle være i tvivl, hvad vores kaldenavn er, så som sagt er det Dark Dog Plays med Z til sidst. Yep. Men nu skal vi da bare komme i gang med det her Deathball. Umiddelbart så handler det her spil egentlig bare om, at man skal undgå den... slår til en bold, for at den ryger videre til næste person. Efter det her kommer vi lige til at join min privatsummer, som jeg har fået fingrene i, så det bliver hyggeligt. Og vi kommer også til at lave andet for dem, der synes, det her ser lidt kedeligt ud. Vi kommer også til at lave andre ting. Men det handler egentlig bare umiddelbart om, vi skal undgå den her meget hurtige bold. Vi skal blokere dem med vores sværd. Sjovt nok. Så har vi de her forskellige abilities. Nu ved jeg ikke lige, om I kan se min. Tobias, kommer du lige lidt tættere på mig? Okay. Wow. Ja, men din skærm bliver også recordet, så det bliver ikke noget problem. Nu er det bare os. Kan bare vise undskyld, jeg skadede dig. Ja, okay. Men hvad hedder det? Vores privatserver kommer til at blive bagefter, og den har jeg fået fingrene i. Lad være med at spørge, hvor jeg skaffede den fra. Det har jeg. Bare lige for dem, der spørger derude, det er ikke ligefrem snyderi. Det koster faktisk overhovedet ikke noget. Men ja, det koster ikke noget. Men hvad hedder det? Ja, jeg kommer til at stoppe med at snakke så meget nu, fordi at vi snakker videre i videoen, men det er bare for, at der kommer en pause. Nå. Okay, jeg har mistet et heal. Den her kunne jeg godt lige tænke mig at vinde. Giver I lige komme her? Giver I lige komme her? Ja, det gad I godt. Stop med at skade mig, når jeg siger det. Wow. Oh my god. Ja, det gik jo meget godt. Faktisk. Yep. Det gik faktisk utroligt godt. Men så lad os lige hurtigt spillet. Her kan I også se Avatar og alt det der. Men så bliver du lige nødt til at join mig. Fordi at jeg har nemlig lavet min egen Deathball server. Så det bliver hyggeligt.
Og Xmas er stadig i gang, så vi får vores Xmas Kommer bare pack til at hygge os her om helt nogle vildt minutter. meget i den her privatserver. Yep, vi kommer virkelig til Okay, at vi har også fået den her. spille Okay, spillet, som det virkelig hey skal Toby, være. vil du gerne lige høre en joke? What? Banke, banke på. Pas på. Yep. Pas Hvem på der? bolden. Pas på hvad? Hehe. Au. Gider du lige passe på bolden, du? Så har jeg skal du derimod have. den her. Au. Det var jo egentlig meget Au. nemt. Det gjorde ondt. Hehehe. Det var rimelig sjovt. Jeg kan I hvert lige fald for ændre nogle mit mennesker. sværd til den her One Axe. Jeg ved ikke helt, hvad I synes derude i stuerne, eller Gamers hvad I nu og sidder ikke i, gamers. og gamingrummerne, Åh, gaming-roomsene. jeg har lige Ja, taget min One men Axe. Men ja, hvad hedder Den- det? Wow. Men hvad hedder det, men bare skriv i kommentarerne, om I synes, det var sjovt. Ja, vi forestiller os ikke lige frem, at der kommer særlig mange Vi er meget kommentarer noobs til lige det her her spil. den første episode, fordi ja, vi er noobs. Okay. Jamen også Ja, bare okay, det er generelt, vores første video, Toby. vi er noobs til at være YouTuber, så vi har kun én Det subscriber kommer til at gå godt. lige nu, men vi skal nok få lidt mere. Lov til at holde øje med vores kæft. Ja, håber vi. Men ikke, vi er ikke sådan nogen, der ligefrem, Nej, begynder Ikke ligesom andre at bede YouTubers. om subscribers. Sådan nogen er vi ikke. Vi Mm, tager det fair and square. Sådan gør vi. Vi tager tingene fair and square. Jeg har faktisk fået Electric 3 på den her. Fedt. Og free Amen. betyder 3 på dansk, for Det dem, var der da ikke ved det. Jesus. Nu tager jeg simpelthen mit Christmas Ja. tree. Eller mine 2 Christmas tree. Hi, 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 hi. Yep. Og hvis I nu rigtig godt kunne Yep. lide den her kanal, så gerne skriv i kommentaren, at vi skal lave flere af de her videoer. Vi laver. Vi kommer til at lave en mere i dag, men ellers så kommer vi Måske. til også at lave et andet spil. Og måske en i morgen, så måske. Eller måske et andet spil i morgen. Eller bare generelt intet, måske. Du er godt klar over, at vi slet ikke Ja, får nogen jeg er gems godt ud nok af god den til her det her spil. privatserver. Jeg kunne godt bruge gems. I know. Men Ja, det er stadig. muligt. Vi får Så er det XP, den her så, lille orange hvis I ved, streg hvad herude i XP betyder, siden. så er det den her Hehe. bare over i Nu siden skal I lige herovre, se et som rigtig godt får træk op, og så herude. kan vi få flere af dem her. Se rigtig godt med, folkens. Ja, folk. Som de andre også siger, I ved. De 2 noobs, De der ikke 2, ved noget om YouTube. Gutter og gudinder. Jeg kan ikke huske, hvad hedder lige nu. Ja, jeg kan ikke rigtig huske, hvad de hedder, de der 2. Kan du ikke huske dem der lavede Minecraft dengang? Yep. De der 2 kærester, jeg ikke kan Aner huske, hvad det hedder. Hvad hedder de der 2? Det var da utroligt. Skal vi ikke bare join en normal server? Wow. Yep, Så får vi lidt gems. Det kunne egentlig være meget rart. Okay, jo, vi mødes det kunne vi da derinde. godt. Jo. 20 ud af Vi kan egentlig stadig snakke sammen. 21 gange, der bliver han flækket på vejen. Det var sikkert. Så, nu er vi inde i en normal server. Det var dejligt. Og til jer, der ikke ved det, når vi rammer 100 abonnenter her på vores kanal, så går vi live. Så laver vi en privat server her på YouTube. Jeg er tilbage, gutter og gudinder. Hvis I ser det her, så er det fordi, jeg har glemt at cutte det ud. Fordi det her er ikke ligefrem noget, der skal være i videoen.
Og hvis det gør, så er det nok lidt lige Men når vi rammer 100 abonnenter på vores kanal, så går vi live på YouTube. Og der laver vi live. Så I og endelig når kan vi se rammer vores 1000, ansigter. så laver vi face reveal livestream. Men når vi går live, så laver vi en privat server herinde i Deathball, hvor at alle vores abonnenter bare kan join. Og så kan vi hygge os og spille det her spil, eller måske et andet spil, hvis I har lyst til det. Vi kan også finde ud af, måske hvis der er nogen, der har hørt om en dansk YouTuber, der hedder Komkin. Han har plejet at lave noget Dudes-dag. Noget af det, I ved, hvor I bestemmer, hvad vi spiller. Vi prøver at lave det her Deathball til en, sådan man kan sige en serie. I må meget gerne skrive i kommentaren, hvis I kan lide det. Fordi vi kan rigtig godt lide at bruge lang tid på det her spil. Så vores kanal vi skal nok også spille noget andet til dem, der gerne vil have det. Men Simon, de chiller der i midten. skal vi nok for det. Okay, det er ret irriterende. Ability. Man får XP af at lave sine abilities. Hvorfor er det først mig, der har opfattet det nu? Vi er bare sådan nogle kæmpe store noobs. Det ved jeg ikke. Ja. Det var egentlig det, der har ført til vores kanal. Kæmpe store Roblox-nørder. Roblox-nørder. Vi snakkede sammen med rimelig lang tid om, at vi kunne tænke os at lave videoer, så vi tænkte, nu er tiden kommet, og vi hvor vi begynder vores karriere som gerne nå 100 abonnenter. Og det er historien bag det. Efter vinterferien. Hvis man Det er måske lidt tidligt. Inden gerne næste inden år, vinterferien. Det kunne være dejligt. Ja, det er da fint. Ja, men hvis vi ikke når det ellers, så siger vi inden næste år. Nej. Men vi kommer ikke til at stoppe på noget tidspunkt. Så det har vi lovet os selv. Vi stopper først, når vi kommer til alderen, hvor vi bare ikke kan mere. Men nu skal vi bare lige holde os til, ikke fremtiden, men nutiden. Vi holder os til nutiden. Præcis. Det var egentlig bare hashtag reklame for vores liv. Nej. Og det har vi ikke tænkt ham der med at lave space. Så. Nu kan han lige dø. Ja. Du challenger mig. Du angriber mig, bare. Face off. Med et HP. Det er mod en anden. Ret irriterende. Nej, det kan den ikke mene. Nå, vent lige med at gå ind i gamet. Vi mødes lige herude. Vi er herude i lobbyen. Hallo. Okay, jeg skal lige have... Ja, jeg skal bare lige have en emote pack. Måske skal vi vise dem en af bosserne. Hvad for en boss? Skal vi ikke bare starte ud med Spirit? Ja, tror vi. Jeg tænker first boss, fordi den kan vi jo klare, tror jeg. Jo, det har vi faktisk. Ja, faktisk ikke. Jeg har ikke klaret den, faktisk. Ja, okay. Jeg har ikke klaret den. Det er der, man... Jeg har været tæt på mange gange. Jeg har aldrig klaret den. Hvordan er det, man får sine emotes frem? Det kan jeg ikke huske. Jo, det er B. Hold B nede. Så kommer der sådan en masse emotes. Jeg har den også.